Hej, og velkommen i dag. Der skal vi spille noget, som jeg ikke ved, hvad hedder det? Det hedder Super Smash Bros, tror jeg. Okay. Nej, det hedder Super Smash Mobs, ind på mindplex.com. Ja, og det er, hvor man faktisk er monsteret. Det er lidt ligesom det inde på en anden server, som Niklas også optager. Som ikke optager mere. Det er dig. Så sender ned i jorden for mig. Han var også ned i jorden for mig. Nej, jorden hedder ikke, jeg tød. Der. Pybjørn. Det er dig. Nu væk. Seriøst, han camper oven på den der. Ja, Niklas, vi har... vi kan ikke komme op til ham der, og han camper oven på den der svamp. Seriøst. Nu er han hoppet ned. Han der. Nej, han er ej. Jo, han hoppet ned. Nej, jeg snakker om Snogolum. Nå, der er også en anden, så jeg ikke kan komme op til. Får du bare. Jo, vores sleep. Åh, undskyld, det var dig. Vi dræber ikke hinanden. Nej, yes, jeg fik ham! Jeg fik ham! Yes. Lol. Hej, han dræber mig hele tiden. Ah! Dækning! Okay, det gør jeg så ikke der. Er du klar? Vi dræber ham nu, okay? Ja. I dækning! Vi skal lige heal. Det var sådan en kæmpe mand for mig, sådan en kæmpe brystflader. Han kommer. Er det bedre? Yes. Yes. Hvor er det irriterende? Jeg har kun to liv. Jeg hjælper dig. Hætter eller ej, jeg elsker mine børn. Hvad? Han efter mig. Ja, han er efter dig. Flot. Han er ude, han er... Jeg er lige ved at dræbe ham. Hvad så? Du kan godt, du kan godt. Hvad? Den der burde hænge. Nå, okay. Nej. Du kan godt. Hvorfor hæv den der mig? Kom nu ned og lej. Jeg så bare campe og vente på, at han skal snibbolle på dig. Så pas på, okay? Hvorfor rammer de dig aldrig? Det ved jeg ikke. Han venter bare på, at du kommer op. Den der, du bruger ikke, den skyder altså en ting af. Det ved jeg godt. Han kommer ned.
Nej! Nu face. Nå, men der kommer en til lige om nu. Ja. Hej igen. Nu spiller vi som slime, begge to. Ja. Og slime. Okay. Jeg kan se dig. Du skal bare højre blokere med det svære, og så lader okay, din XP bare. Okay, du er også en lille slime. Er jeg også det? Ja, du er en mini slime. Ha! Jeg ved ikke, hvilken en jeg skal dræbe. Hvilken en skal jeg dræbe? Nej. Åh! Okay, jeg dræber ham her. Ja. Hvis jeg slår på dig lige nu, så må du... Så undskyld. Hej så. Hej. Jeg går efter ham her. Hjælper dig. Jeg er lige, vi hopper rundt som sådan slimes. Ja. Men det er bare mærkeligt for mig selv, så er jeg bare en helt normal en. Mm. Det var mere meget mærkeligt. Er du død endnu? Nej. Han kommer ned. Nej. Ej, lol. Lukas, det skal du også lige se på min video. Hvad er det? Han har gjort det igen. Hvad er det, der er så sjovt? Men det er bare, hvor jeg hopper fra den ene, og så hopper jeg ind igen til den. Til der gør det igen. Ja, det gider jeg ikke. Nu går jeg over nakken der. Slime. Der er altså ikke nogen deroppe. Jo, der er en. Er det ligesom ham, vi er ude efter? Nå, skal du skyde efter? Dø! Jeg får ham! Jeg fik ham! Niklas, jeg er heroppe. Og der er dansk flag. Eller det ligner det, men det er det ikke. Åh, hvad? Det er nice, det der. Det var sådan... Åh, jeg var tæt på det. Ej. Niklas, det var dig, der slog mig. Du ved godt, jeg er den eneste slime i livet, ikke? Nej, det er ham der. Okay. Hvem er det? Det er dig. Nej. Okay, hvem er det? Hyg dig i. Ja, tag ham. Dræb ham. You killed. Dræb ham. Kom nu, Niklas. Dræb ham. Hvor? Det er der, bag dig. Der. Hvordan? Hvorfor slår du til mig? Jamen, ja, jeg slår efter en lille slime, som bliver efter mig. Nå, okay. De kan alligevel ikke skade dig. Yes, jeg skubber ham ned. Gjorde du? Nej. Jo, han var. Nej, det gør jeg ikke. Åh, jeg døde ikke. Undskyld dig, undskyld. Sorry. Tag ham! Ja. Åh, nice, jeg har... Hvor er han? Jeg har dræbt ham. Okay. Okay, er du klar? Ja. 3, 2, 1, nu.
Hej. Så vi skal bare ikke ramme dig. Det kan du, da, fordi jeg lige vil være død. Nå, okay. Det var da godt nok vildt. Det er lige en slet, du kan ikke ramme for sådan en lang range. Men det var, fordi du var en mini-slime, ikke? Og så... For det lignede, du ikke kunne ramme, fordi du er jo normal rigtig, så... Så kan jeg ikke se dig, mand. Nej. Ja, du vandt. Ja, du er godt spillet. Ja. Skal vi tage en tredje? Ja. Op. Hej, Jørgen. Mhm. Ja. Nu er jeg spider. Det der. Vi er spider. Ja. Okay, hvor er du? Det er dig, hej. Hej, så. Hvor? Jeg er lige heroppe. Hvor? Der er her. Hvad? Nå, det er der. Det er foran, du er så lav. What? Okay, vi har en stor konkurrent her. Så creeperen, ikke? Den er mega syg også. Creeperen er så sindssyg. Ja, jeg ved det. Det er derfor, den koster 4.000 gems. Okay, spider, vi kan godt dømme nu, at spider, det er en dårlig klasse, og lad være med at vælge den. Jeg har ikke fået et kill endnu, hvad med dig? Jo, der fik jeg lige... Jeg fik lige et enkelt kill, og så dør jeg til. Og jeg har et liv tilbage. Jeg har to. Den er mega dårlig. Okay, ja, nu har vi dømt, at spider, det er nok den dårligste, du overhovedet kan vælge. Lad være med at vælge den. Ikke, Nicole? Ja. Jeg skal gerne prøve at tage skeleton. Ja. Vi laver bare sådan en, hvor vi prøver alle videoer, ikke? Det kan vi godt. Okay. Eller jeg er ikke råd til alle. Nej, men ikke alle, men... Wow, når du shifter, så går det langsomt. What? Jeg synes, det er nogensinde set, men... Ja, vi ses. Døde du? Spektiv mig. Jeg vinder helt klart. Jeg har et liv mod en creeper. En creeper med fire liv. Ja, jeg vinder. Jeg vinder så meget mere. Au. Nå. Ja, så det var lortespejder. Ja. Men der kommer en ny nu. Men hej igen. Hej. Hej, hej, hej. Ham der, der også købe for, ikke? Han er stadig ikke herinde. Ja, men nu har vi en bue. Nu kan vi faktisk gøre modstand. Ja. Nu er vi ikke en dårlig klasse. Nu har vi faktisk noget, der dur. Noget er okay. Vi ville måske have vundet, hvis vi havde Iron Cooler med den der før. Det er lige meget. Okay. Hvor er du henne? Det. Hvad er du? Du skal sådan. Ja, det er du også. Ja.
Wow, lag. Så du. Au. Matt er sur på mig. Hvad? Jeg blev hævet i hen imod et eller andet. Hvorfor skyder du på mig? Hvad skyder du? Jeg sigte faktisk også efter dig. Det var andet inde i tankerne. Sigtede du på mig? Jeg sigte efter dig. Jeg aner ikke, hvorfor jeg bare noget andet inde i tankerne. Hey, så synes jeg lige, du skal... Nej, det... Ja, der tager vi ham. Jeg ser ikke engang så mange, der gør det. Nej, så var jeg ude. Han reddede lige mit liv. Hjælp! Ah! Åh, det der, jeg fik i chok, mand. Jeg kan komme op. Ej, hvorfor skal creeperne altså kæmpe? Så kæmpe. Den springer. Jeg har et liv, og det er du også, og han har to. Vi kan faktisk måske godt vinde over ham. Jeg dør lige om lidt, tror jeg. Ej, pas på! Ej, jeg prøvede at lave et selvmordsforsøg. Jeg prøvede at lave sådan et der, hvor jeg slår ham ud over også. Men nu er det... Ja, jeg fik ham måske. Fik jeg ham ikke? Jo, jeg fik ham. Nej. Jeg gør. Ja, så du skal bare dræbe ham en gang, så kan jeg godt. Nej! Det kunne du så ikke. Han vandt. Desværre. Det er så vildt. Nå. Det var bestemt. Nå, men var det ikke den sidste? Jo, det var det. Så, ja, YouTube, vi ses. Hej, hej, jeg har 3000 gems. Hej, hej.